Liv i rummet af Anja Vild. Et af livets store spørgsmål er der liv derude? Og det vil mig og Annie prøve at svare på. Men før vi kan svare på det, skal man vide, hvad definitionen af liv er. Liv på jorden er opbygget om grundstoffet carbon. Flydende vand er afgørende. Ja, som Annie sagde, har vi brug for carbon. Det er en meget vigtig ting på jorden. Ja, det skulle alle afgørende. Og så kræver det, at der er 0 til 100 grader, afhængig af atmosfæren, for at der kan være liv på en planet. Det er vigtigt, at planeten har en god atmosfære, der kan holde på varmen, så der ikke kommer for store temperatursvingninger. Mars er den tætteste planet, hvor der har været tegn på liv, men der har endnu ikke været bevis på liv på Mars. Der er fundet jernforbindelser i overfladen, som måske kan være tegn på, at der engang har været vand. Ja, der kunne have været liv før, men det er der ikke nu. Nu står vi tilbage med spørgsmålet, hvor vi så ellers vil finde liv, og det har en, der hedder Drake, lavet en ligning for. Ja, ligningen er meget lang, men nu får I lige lidt tid til at læse den, så I kan forstå den. Problemet er, at man kun kender én form for intelligens liv, og det er, altså i universet, og det er os. Der er flere tal, som er umulige at komme med præcise vurderinger af. Og vores planet er en mikroskopisk del af universet. Vi tror på, at der er liv derude. Vi har bare ikke fundet dem endnu. Og det er ikke sikkert, at de ligner os. Men vi vil bare gerne vide, om der rent faktisk er liv derude.